folkens, i dag skal vi tage et kig på den nok mest OP-karakter, efter min mening, ind i Brawl Stars. Det lyder måske en lille bitte smule usandsynligt. Især fordi jeg er ikke særlig god til Brawl Stars. Jeg har altså kun 8.000 pokaler. Det er ikke fordi, jeg er den bedste overhovedet til Brawl Stars endnu. Og nu ser jeg nu, fordi jeg bliver selvfølgelig bedre. Okay, det ved jeg ikke. Okay, men før vi lige starter på den her video her, vil jeg bare lige sige til jer alle sammen, at hvis I ikke allerede har stemt til Simpa-prisen for eksempel, så kan I altså stemme på mig. Hashtag reklame for mig selv. Jeg ved ikke, om man skal sige det, når man siger sådan noget der. Fordi det er selvfølgelig gratis at stemme. Altså, det kræver ikke noget af jer. Men i hvert fald, man kan stemme på mig til Simpa-prisen som årets gamer. Man skal altså bare skrive shady, det bliver så kæmpe stor pris på i hvert fald. Og skal vi så ikke lige komme i gang? Det synes jeg, vi skal. Fordi den mest OP-karakter, efter min mening, indtil videre, det er altså Larry and Lori. Og det er i princippet to personer, men det tæller vel som en karakter, går ud fra. Jeg ved det ikke. Det føler jeg lidt. Oh ja, yeah, by the way, jeg kunne måske lige fortælle til alle sammen, at altså, hvis I godt kunne tænke jer at se videoer med Brawl Stars sammen med mig og Trierne, så skriv det lige ned i kommentarfeltet, fordi jeg har nemlig lige skrevet med Emil Trier, og han sagde, at han var max klar på at lave nogle videoer, så det synes jeg kunne være mega, mega fedt. Men lad os så lige komme i gang med det her spil her, fordi jeg vil gerne vise jer, hvor OP de her karakterer faktisk er, og jeg tænker lige hurtigt, at jeg vil progress, nu jeg spillet en lille smule ranked. Jeg hopper lige ud af ranked, fordi jeg vil hellere spille noget solo showdown lige hurtigt først, fordi jeg vil gerne lige vise jer, hvor OP de her karakterer. Og jeg ved, at jeg har større chance for at vinde eller komme langt i solo showdown, end jeg har i at spille ranked. Så lad os bare lige komme i gang her. Alright, der er rimelig mange mennesker med, kan jeg se lige her til at starte med. Men jeg er vist den eneste af den her karakter. Okay, jeg kan lige vise jer, hvad den her karakter gør, som er så speciel, og hvad der er OP ved den. Det den gør, det er kort sagt... Okay, jeg skal lige skrue lidt ned sådan der. Bum. Det den gør, det er, når du kaster en ting, det kan kaste over mure, by the way. Så springer den først, og så springer den lige igen. Og den nummer to eksplosion, der kommer, den har faktisk lidt længere radius, hvilket betyder, at det er virkelig, virkelig nemt at ramme med den. Okay, vi skal lige passe lidt på her. Kan vi lige lade være med at blive ramt? Måske. Sådan der. Så hvis jeg for eksempel kaster det op, hvis han sidder der, så vil han have blevet ramt. Han sidder der ikke. Men ham dernede for eksempel. Prøv at se, hvor meget jeg har skadet ham. Hvor hurtigt det gik det der. Der blev han lige ramt igen. Og så tager vi min special attack. Der kaster jeg faktisk bare en karakter ud, der er lidt man til mig, som bare prøver at hjælpe mig. Den løber altså bare efter folk og begynder at ligesom prøve at dræbe dem. Okay, kan vi lige finde... deroppe var han. Fedt. Fedt! Okay, ikke fedt. Oh, jeg fik ham! Okay, okay, okay. Nu har jeg lige sat min karakter ud her. Han kan måske hjælpe mig. Jeg ved det ikke. Okay, lad os se her. Hvor skal vi løbe hen? Han er herovre. Så hvis jeg bare lige kaster nogle... bomber ud efter ham. Bum. Kan vi lige få ham ud her engang? Måske kan vi. Måske ikke. Oh, der. Jo. Der var nogle hits. Og der også. Og sidst men ikke mindst. Lad os kaste den der ud. Og du er så færdig. Ja, tak. Der er første win simpelthen. Og det er altså lige lidt tid, siden jeg har spillet et game. Så det giver faktisk ikke rigtig mening, at jeg ved det første. Jeg synes, det er ret imponerende, det her. Det må jeg sige. Jeg glæder mig lidt til at se, hvor meget vi kan komme op på den her video. Altså, det kunne være ret sindssygt, bare at jeg kom langt, ikke? Jeg følte det. Det synes sindssygt, at jeg fik den her karakter. By the way, jeg fik den her karakter i sidste video. Hvis I ikke allerede har set den, så kan I se den. Det er sammen med Judex. Og der spiller vi altså Brawl Stars. Hvor det bliver ret insane det hele. Fordi at, ja, jeg køber jo en ting for rigtige penge. En karakter. Og så lige pludselig unlocker jeg den her i mit battle pass, eller brawl pass. Og den er åbenbart meget mere OP end den karakter, jeg har brugt for rigtig penge. Så det ved jeg ikke helt. Det kan godt være, at det bare er min mening. Men jeg føler, at den er meget, meget mere OP. Altså ikke bare lidt meget mere OP, men sådan rigtig meget mere OP. Hvorfor er der, synes jeg, mennesker lige skal tage mit loot, efter jeg har gjort det der? Det er noget. Og jeg kunne godt tænke mig at få ham ud. Men det er lidt risky måske. Okay. Der var en lige der. Nej! Okay, jeg dør her. Nej, okay, det er ærgerligt. Mister jeg ikke 0? Jo, det gør jeg i hvert fald. Let's go. Lad os tage game her. Okay, der er en masse spændende karakterer med her. Jeg ved faktisk ikke, hvad der er mest OP, men jeg tror, at det må være mig. Jeg føler, at det her det er den mest OP-karakter, jeg spiller. Det kan godt være, at det lyder sådan lidt mærkeligt. Fordi at Edgar er altså super OP. Men det, der er med den her karakter, det er, at den kan skyde over mure. Og det synes jeg, det er jo OP i sig selv. Og jeg vil sige, jeg har faktisk dræbt en del, der har spillet Edgar med den her karakter. Apropos Edgar, jeg dræbte lige en Edgar der. Men okay, vi skal i hvert fald... Nej, nej, nej. Se, det der, det er det eneste, der er problem. Det er, hvis jeg kommer i close range med folk, og de bare løber rundt ind i busken, og jeg ikke ser dem. Så dør jeg ret nemt. Jeg tror, det jeg skal vende mig til, det er, at jeg skal holde lidt mere afstand, måske gå sådan lidt uden for buskene. Og så kan jeg måske få dem. Men det er også fordi, når man kommer op i rank, ligesom jeg er lige nu, så folk, de gemmer sig bare. Altså, de sidder bare stille i en busk og venter på, at der kommer nogen forbi, og så dræber de dem. Så det er sådan lidt nederen. Det er faktisk en virkelig nederen spillestil. Det har jeg aldrig selv gjort.
Eller, altså sådan halvt, ikke? Jeg har ikke siddet der et helt game i hvert fald. Det er der nogen, der gør. Og det er lidt nederen, synes jeg jo. Okay. Kan vi få ham derud? Please. Okay. Vi sørger lige for, at han ikke løber ud og looter. Okay, det gør han ikke. Men han sidder deroppe. Nu er han så død. Right? Ja tak, han er færdig. Vi kaster den der til at hjælpe os. Stærkt. Kan du lige løbe med ned? Ja, det er godt. Vi fik en ud. To ud. Kom med den tredje. Han var lige her. Nej, der kommer ikke mere. Men fik ham. Jeg fik ham. Let's go win. Nå, jamen altså, det var jo ikke svært. Det var lidt svært. Men lige prøv at se her engang. Gear, ikke også? Speed increases when moving in bushes. Men skal jeg have det, eller skal jeg have mere? Nej, jeg skal ikke have mere damage. Det behøver jeg ikke. Fordi jeg kommer ikke til at være low sådan rigtig. Enten så får jeg dem, eller så får jeg dem ikke. Måske skal jeg tage healing og shield. Nej, jeg skal nok bare have shield og så speed. Altså, jeg kunne købe den nu, men jeg gider simpelthen ikke bruge mine diamanter på det. Jeg har 500 diamanter. Nej, 781 diamanter lige nu. Det er ret mange. Og det vil jeg ikke bruge. Prøv lige at se en start, jeg har fået nu, ikke? Okay, der er ikke nogen gode karakter mod mig. Det ser ret vildt ud, der er to personer på mit billede, fordi at jeg ligesom er den her person. Der var allerede nogle to kasser der, og ham der er allerede ramt. Åh nej. Lad nu være. Stop så. Hold så op. Han løb ikke engang til siden. Hvor løb han hen? Nu må det stoppe. Nej, nu må det stoppe. Nu må det stoppe. Stop. Nej, selvfølgelig dør jeg på det der. Ej, og nu dør han lige efter. Altså, hvorfor skulle han lige camp? Alright, men den... Oh my god, det ser sej ud, den der karakter. Prøv at se den. What? Men lad os starte ud her. Vi skynder os lige hurtigt og skaffe den der. Lækkert. Og... måske lige kaste den der ned på ham. Nu bliver han lidt bange. Han gider måske ikke løbe op. Okay, det vil han gerne alligevel. Det er lidt mærkeligt, at man vælger at løbe op efter en. Du ved, dræber dig. Okay, ikke så fedt, at jeg er ved at dø også. Jeg tænker måske, hvis jeg lige flytter den der over mod ham. Åh nej. Ja, han er ramt meget nu. Kom nu her! Han stikker bare af! Lækkert! Okay, jeg fik ham. Okay, jeg havde ikke troet, jeg ville få ham der. Men det gjorde jeg. Det er nice. Der sidder en lige her i bussen. Jeg ved det. Ellers sidder han lige her. Det gjorde han ikke. Herovre. Se, det er smart. Han viser os området, og vi kan se, at der ikke er nogen. Der er en heroppe. Det er meget, så meget ved vi nu. Han sidder lige heroppe. Eller hvad? Nej, han var lige der! Dang it. Okay, jeg dør. Ja. Jeg havde lidt forventet den. Men ved I hvad? Altså det vigtige er bare, at man kommer i top 4 eller sådan noget. Fordi så får man point. Og det tæller faktisk stadig som et win. Så det er ikke helt dumt det her gang i her. Altså jeg synes, de burde lave en måde, hvor man kan se ind i buskene på, selvom man ikke er ved busken. Det synes jeg godt, man kunne. Fordi at, det gør det lidt problematisk, når man skal sidde og spille, at man ikke kan se ind i buskene, og der er bare mennesker overalt. At det er lige sådan, når man kommer op i høj rank, så, eller høj tier, så er folk bare over det hele i buskene. Så nu kommer der sikkert en hen til mig. Hvis jeg først begynder at smøre den herover, det gør vi. Jeg er ligeglad. Jeg skal have den. Ja tak. Okay, jeg fik den. Jeg løber ud af buskaget. Jeg skal ikke være derinde. Og så kaster vi den der over, vi rammer ham. Nej, og nu dør jeg på det. Dang it. Jeg vidste det. Jeg skal være hurtigere til at komme væk. Det er problemet med den her. Man har ikke nogen måde at hoppe på. Hvis man kunne hoppe over nogle af de der attacks der, så kunne man undvige. Jeg kan ikke rigtig undvige med noget her. Okay, der er sygt mange kasser inde på midten i den her, hvis jeg gerne vil have dem. Lad os lige se, hvor meget vi har progresset indtil videre. 28 pokaler! Jeg havde faktisk regnet med mere, må jeg sige. Det må jeg sige. Det havde jeg lidt. Det var ikke så meget, som jeg lige havde troet. Måske vi lige burde prøve nogle ranked games i det sidste her. Sådan der. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor det kun er classic modes. Det giver ikke rigtig mening, fordi jeg kunne godt tænke mig, at der faktisk var modded. Jeg kunne godt tænke mig, at der skete nogle ting. Lad os bare lige tage Larry and Laurie. Er jeg egentlig Larry, eller er jeg Laurie, når jeg spiller? Det er et godt spørgsmål, faktisk. Okay, de kunne godt vælge. Super, hvad spiller vi egentlig? Nej! Mit spil crashed! Så hopper vi lige ind i game igen. Altså, hvor er det typisk? Jeg var lige kommet ind.
Oh, jeg er inde igen. Okay, jeg kan stadig styre. Okay, vi spiller Jim Grab. Det er grineren. Det er grineren. Lad os se her. Oh, jeg skal have ham herud. Super, der var lige en person ude. Han havde nogle gyms. Havde han ikke? Han havde i hvert fald én gym. Det er jeg temmelig sikker på, han havde. Okay, jeg kaster den her ud til at hjælpe med at smadre nogle af de andre. Vi kan lige dræbe ham derovre. Kan vi ikke det? Det burde vi godt kunne. Ja tak, vi fik ham. Super. Åh nej. Okay, min teammate døde. Han har givet, eller jeg fik alle diamanterne. Jeg skal lige holde mig i live her. Bare lige koncentrere om at holde mig i live. Det er sådan set det vigtigste lige nu. Kom så. Lad os få ham derud. Ja, jeg fik en der. Der ligger gems. Prøv at hvis vi samler dem op, så er vi vundet. Come on. Tag dem. Løb. Vi skal nedad. Okay, stærkt. Jeg kaster ham herud til hjælp. Han kan gå og dræbe dem. Vi har en beskytter. Og de koncentrerer sig selvfølgelig om beskytteren der. Det er så fint der. Vi vinder. 2 sekunder. 1 sekund. Ja tak. Et win i ranked. Let's go. Og hvor meget giver det egentlig? Hvor meget giver et win i ranked? 104 points. Okay, og vi mangler lige 2 wins mere, så kan vi faktisk klare missionen. Plus det der med ranked, det er, det giver sindssygt meget XP. Altså, det er alle pointene, man får i ranked, giver XP. Hvem vi spiller Brawl Ball? Åh, nej. Altså, jeg vil sige, mit hade game mode, hvis der er noget, der hedder det. Det må være Brawl Ball, fordi jeg synes faktisk, det er lidt nederen. Jeg vil hellere have det der, hvor man skal holde sig i live og fight. Her der handler det bare om at tage bolden og bare dræbe de andre. Det er roligt. Og personen lige der fik ham. Tag bolden. Det er godt, det er den rigtige, der har bolden. Han skal have bolden, ham der. Hvem har bolden lige nu? Åh, vi scorer! Hoppede han lige op med bolden og scorede. Okay, det er crazy. Okay, jeg er død med det samme der. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Ikke godt. De har bolden. De prøver at komme hen mod os. Jeg skynder mig at komme i live her. Så kan jeg skyde på dem. Kom så. Stærkt. Okay, vi har også en Dynamite. Oh my. Altså, vi er 2, der kan kaste over mulighed. Det er stort set umuligt for mig at vinde her. Let's go. Der var et win. Og hvad betyder det? Leveler vi op? Nej, ikke helt. Alright, lad os se her. Hvad er det her game? Det er Gym Grab igen. Okay, det er fint nok. Jeg kan godt lide Gym Grab. Det er sådan, det handler om at fight. Modifiers? Der er ikke nogen modifiers. Det vil sige, at vi spiller bare helt normalt. Det er altså også fint nok. Lad os se på sagerne her. Vi skal i hvert fald herovre. Okay. Jeg har lidt problemer her. Ah, lidt mange problemer. Okay, vi fik en. Jeg har meget lidt liv. Kom så, kom så, kom så. Jeg burde godt kunne overleve det her. Okay, deroppe. Vi kaster. Altså, de er lidt foran lige nu. Men vi er også kun lige starter på gamet. Altså, der kommer til at gå lidt tid, før man kan komme op på det maksimale tal. Okay, vi får en her, tror jeg. Ja, det gør vi i hvert fald. Oh, og vi har en teammate, der går op og tager alle gemsene. Der lige er droppet ud. Nice. Ej, okay. Altså, jeg er overrasket over, at jeg ikke har været død endnu. Det må jeg sige. Vi rammer dem meget deroppe. Okay, nu får vi også lige endnu flere gems. Okay. Kom nu her. Jeg har ramt den overraskende meget. Kom nu her. Nej, vi skal bare ham derud. Det er én person, vi skal ud. Men hvis jeg havde løbet der, så havde vi vundet. Vi manglede én gem. Goddammit. Nej, de er på 10. De er på 10. Jeg skal have ham derud. Jeg får ham ikke ud. Det kan jeg ikke gøre på så kort tid. Han er mega hurtig. Jeg kan jo stadig ikke ramme. Okay, så det er en svaghed for mig. Det er hende der.
Hun er meget, meget hurtig, så hende kan jeg ikke tage. Men folkens, jeg vil slutte videoen af her. Hvis I nu den her video, skal du smide kæmpe like og subscribe til kanalen. Det vil jeg blive mega, mega glad for. Vi lige ramt 70.000 abonnenter på min main kanal, hvilket jeg sætter kæmpe stor pris på. Og jeg har bare allerede lige uploadet over på Simon for Vejle-kanalen, altså min IRL-kanal, hvilket betyder, at det er der, hvor jeg uploader videoer med mig i virkeligheden, hvor det ikke rigtig er gaming. Men hvis du godt kunne tænke jer at se den, så kan I selvfølgelig se den også. Det vil jeg så kæmpe stor pris på. Og ellers kan I trykke på videoen på skærmen her, så kommer jeg ind på endnu en gaming-video. Jeg er sikker på, at I vil kunne lide den, fordi YouTube der anbefaler den. Og så ses vi bare i næste video alle sammen. Hej!